dette afsnit på Kulturkanalen tager foredragsholder Flemming Baade os med ind i Benny Andersens verden. Flemming vil gennem musik, humor og historie fortælle os om Benny Andersens liv. Velkommen til Kulturkanalen. Så spørger Claus Driftbjerg så Benny, hvornår kommer den næste digtsamling? Ja, så måtte Benny jo masser af undskyldninger, det var og sigende, og det var bare et løfte, så der kom ikke flere. Det var en skam, sagde Claus Driftbjerg. Det skal du dyrke. Du bør fortsætte af den sti, fordi det har du tæft for det der. Så det var egentlig Claus Driftbjerg, der sparkede Benny Andersen i gang med at blive professionel digter. Og det passede med, at han på det her tidspunkt, der søgte han og fik et stipendiat på 3 gange 20.000 kroner. Og det kunne sådan lige give ham økonomisk ro til, at han kunne stoppe med spilleriet på Schiankerfeldt, og så blev heltids professionel digter. Og det var faktisk et ønske, han havde det der med at stoppe hos Schiankerfeldt, fordi han havde et problem i forbindelse med det her arbejde på Schiankerfeldt. Han kunne egentlig vældig godt lide jobbet, og han var vældig populær, lidt for populær. Fordi når folk de kom og spurgte Benny, kan du ikke lige spille den? Jo, det kunne Benny godt. En omgang til musikken. Benny, kan du ikke lige spille den? Jo, det kunne Benny godt. En omgang til musikken. Og problemet var, at det, han spillede fra 22 til 5, og der sad omgangen jo lidt løs på folk. Så det blev til alt for mange omgange i løbet af sådan en nat. Og som Benny sagde, til sidst der var jeg simpelthen nødt til at køre på fortovet, når jeg skulle cykle hjem. Det var alt for farligt at cykle ude på vejen. Så han ville egentlig gerne ud af det her alkoholoverforbrug, han havde fået bygget op, mens han var arbejdet på Schiankerfeldt. Så han stoppede der, og så satte han sig så ned som professionel digter. Og han var klar over, at det skulle gribes professionelt an. Han har set mange af sine kollegaer, som den ene der går med den anden, og man får ikke rigtig noget fra hånden, fordi der er ikke nogen arbejdsgiver, der trækker i en. Så Benny besluttede sig for, at han skulle have en arbejdsdag, og det betød, at han mødte ved sit skrivebord på et bestemt tidspunkt hver morgen, og så skulle han sidde der indtil på et bestemt tidspunkt ud på eftermiddagen, og hver dag skulle der stå noget på papiret. Han havde altid gang i flere projekter ad gangen, og han havde også lidt oversættelsesarbejde for Borgens Forlag og så videre, som han kunne tjene lidt ekstra på. Men hver dag skulle der stå noget på papiret. Ligegyldigt om det kunne bruges eller ej, der skulle stå noget. Så og det kom nogle sjove episoder ud af. En gang der sad han ved sit skrivebord, og han var fuldstændig uinspireret. Det var en af de dage, hvor det bare ikke ville lykkes ham at få noget på papiret. Og der skrev han om digter, persontyper. Og han brugte sig selv som udgangspunkt. Han havde skrevet nogle digte, den sarte digter, den travle digter, den søvnløse digter, hvor han så brugte sig selv i de digte der. Men den her dag, der var han fuldstændig uinspireret. Han sad simpelthen bare med sit skrivebord med hånden under hagen. Og så kan man til at tænke på, hold op, hvis de folk, der går forbi uden for mit vindue, kigger ind der, så kan de se mig sidde her. Og så vil de tænke, hold op, der sidder den dovne digter. Hov, der var ideen til digtet, den dovne digter. Nu var næste problem så, hvad skriver den dovne digter? Han gider jo lige nøjagtigt ikke at skrive noget. Så han tog et blankt stykke papir, og øverst skrev han den dovne digter, og nederst højre hjørne et punktum. Så havde han også lavet noget den dag. Og det kom der faktisk et par sjove episoder ud af, fordi så sender han jo de her digte ind til renskrivning hos forlaget, og de sender dem så tilbage til korrekturlæsning hos Benny Andersen. Og så har de glemt punktummet i det her digt, den dovne digter. Så måtte han skrive pænt brev tilbage til Borgens Forlag, at der mangler altså et punktum i det her digt, den dovne digter. Og mange år senere, der dumpede der pludselig en lille check ind i Bennys postkasse fra den norske statsradiofoni. De havde haft en skuespiller derop til at oplæse nogle af Benny Andersens digte i den norske radio. Og et af de digte, som var blevet læst op i radioen, og som Benny så skulle have et lille beløb for, at man har jo rettigheder på sådan noget. Et af de digte, der var blevet læst op i radioen, det var digtet Den Dovne Digter. Og Benny aner ikke, hvordan de har båret sig ad med at læse det her digt op i radioen, men han fik i hvert fald et lille beløb for det. Ja, og ellers så gik 60'erne jo også med at skrive digtsamlinger og også børnebøger. Og det startede med Nicke Nicke Nambo i 1963. Ja, derefter kom Lille Peter Dille, og i 1967 der kom nok den mest kendte af Benny Andersens børnebøger, Snøvsen og Eikel og Katten i sækken.
Og det er jo igen, den handler om den her lille fyr, Snøvsen. Den her lille figur. I har garanteret mange af jer læst Snøvsen. Benny har lagt mærke til, at nu var hun gået fra Snøvsen. Nu var han gået fra Snøvsen. Nu var hun gået fra Snøvsen. Alle gik fra Snøvsen. Og det er da synd for den her lille figur, Snøvsen, at alle går fra den. Og så opfinder han den her lille søde figur, Snøvsen, som det er synd for. Og der kommer også flere Snøvsen-bøger til. Og Benny fandt ud af, at når man skriver børnebøger, så er det vigtigt, at man skriver i to spor. Man skal skrive, så det er interessant for børnene at høre de her bøger. De skal godt kunne lide at høre bøgerne, men det skal altså også være interessant for de voksne at læse de her bøger. Der må gerne være noget humor i dem, fordi ellers så gider de voksne ikke at læse dem. Og så ender det med, at børnene aldrig nogensinde får de her bøger at høre. Så der skal bygges noget humor ind i det på en eller anden måde, i to spor, både for børn og voksne. For at give et lille eksempel på det, vil jeg læse lidt af det første kapitel fra Snøvsen og Eigil og katten i sækken. Og det er Eigils tanker, vi hører gengivet her. Men far var også meget stærk. Han havde engang løftet både mor og Eigil på én gang og svingede dem rundt i luften og råbte hurra samtidig. Det var engang, han havde fået nogle penge tilbage fra et væsen, der hed Skattevæsenet. Dengang troede Eigil, at det var et stort, venligt dyr, fordi det sådan sendte penge, og fordi det hed noget med skatte. For når mor var rigtig venlig ved far, så han på hende på en bestemt måde og sagde noget med skattepige og fik en meget blød stemme. Men senere snakkede far om skattevæsenet på en anden måde, nærmest vredt, så Eigil blev klar over, at det væsen ikke altid var lige venligt. Ja, det startede som sagt digtene med den musikalske ål, og senere kom kamera med køkkenadgang. Og i 1964 så kommer så den tredje digtsamling, Den Indre Boglehat. Og det regner man nok lidt som Benny Andersens gennembruds digtsamling, fordi det var ligesom her, han så sig fast som en dygtig digter. Og det skyldes især et digt i den her, Den Indre Boglehat. Og det, fordi det regner man som et af hjørnestenene i Bennys digtsamling, eller hans forfatterskab. Og med det her digt, der introducerer han nemlig en ny måde at skrive digte på, som han faktisk holdt fast i resten af sit liv. Digtet hedder Smil. Jeg blev født med et vræl. Skrålende modtog jeg dåben. Tudede, når jeg blev tævet. Skreg, når bier stak mig. Men blev gradvis mere dansk. Lærte at smile til verden, til fotografen, til læger, betjente og lokkere, blev borger i smilets land. Smil holder fluerne borte og sindet rent, og tænderne har godt af lys og luft. Kommer du for sent, går du for lidt, bliver du kørt over, bare smil. Turister strømmer til for at se smilende trafikoffer, klukkende husvilde, kavlende efterladte. Jeg kan ikke få mit smil af. Under tiden vil jeg græde, eller bare hænge med skuffen, eller protestere mod andre smil, der dækker over rådenskab og blodtørst. Men mit eget smil er i vejen, rager ud som en kofanger, river hatte og briller af folk. Jeg bærer med smil, mit halvmåneå, hvorpå man hænger bekymringer til tørre. Jeg må lægge hovedet på siden, når jeg skal igennem en dør. Jeg er borger i smilets land. Det er ikke spor morsomt. Ja, Benny havde gode forfatterkollegaer og gode venner, og der var også nogle af dem, der var sammenfaldende. Halfdan Rasmussen og Claus Rifbjerg og Leif Panduro talte blandt hans vennekreds. Skal vi synge vennesangen? Det er sang nummer 3. Jeg elsker at sidde alene og drømme og fantasere. Men har jeg været længe nok alene, så vil jeg ikke være alene mere. Så er det godt at have en rigtig ven og have nogen at snakke med igen. En man kan dele sine drømme med, lege eller danse eller svømme med. Det er rart at være alene, men det er bedst at være en ven. Det er dejligt at vandre alene og
og kigge på blomster og bier, og på fugle, der sidder på grene. Men så er der noget i mig, der siger, nu er det godt at have en rigtig ven, og have nogen at snakke med igen. Enten en med bukser eller kjole på, bare det er hende, man kan stole på. Det er rart at være alene, men det er bedst at have en ven. Jeg tænker hemmelige tanker, som andre slet ikke aner. Og kun en ven skal man fortælle sine hemmelige planer. Så er det godt at have en rigtig ven, og have nogen at betro sig til igen. Du kan være tynd eller temmelig fed, bare du kan holde på en hemmelighed. Det er rart at være alene, men det er bedst at have en ven. Jeg elsker at lege alene og tegne og modellere. Men har jeg leget længe nok alene, så vil jeg ikke lege alene mere. Så er det godt at have en rigtig ven, og have nogen at lege med igen. En man kan hoppe eller synge med, en man kan grine eller synge med. Det er rart at være alene, men det er bedst at have en ven. Det er bedst at have en ven. Bennys kollegaer skrev jo bøger, og det opfordrede de også Benny til. Og Benny forsøgte i flere omgange at skrive en rigtig bog, men det lykkedes aldrig rigtigt. Og der kom faktisk også et pres fra en anden side, fordi da han havde fået udgivet sin tredje digtsamling, der sagde Bennys mor til ham, det er meget godt, Benny, hvornår skriver du en rigtig bog? Det lykkedes faktisk aldrig rigtigt for ham. Først i 1981 skrev han en bog, der hedder På broen, og den regnes egentlig ikke som noget særligt. Så det der med at skrive bøger, det var ikke Bennys stærke side. Han har skrevet noveller og massevis af digte. Efter at have været en god kernefamilie mange år, så begynder Bennys familie at falde fra hinanden her i starten af 70'erne. Lisbeth, den ældste datter, de fik på et tidspunkt i slutningen af 50'erne også en søn. Men Lisbeth, hun var den ældste, og hun flyttede hjemmefra. Og Signe, hun flyttede også hjemmefra. Hun flyttede sammen med Bennys gode ven, Halfdan Rasmussen. Det ødelagde nu ikke deres venskab. Han beholdt et nær venskab med Halfdan Rasmussen resten af hans liv. Også Signe havde han et nært forhold til resten af hendes liv. Hun blev ikke så gammel, Signe. Men det var selvfølgelig hårdt for Benny at blive alene og blive skilt. Så han har lidt en svær periode i den her, i de her starten af 70'erne. Og det kan man se ud af nogle af hans digtsamlinger. Han udgiver blandt andet noget, han kalder personlige papirer, hvor han er sådan lidt mere hudløs og nøgen. Og han laver også en film sammen med Henning Carlsen, som hedder Man skulle være noget ved musik. Og der bruger han faktisk det med emnet med, at en kvinde, der forlader sin mand til fordel for mandens gode ven, som baggrund for den her film. Men i 70'erne, der skete der så også noget meget andet spændende. Han får en ny legekammerat, en vigtig samarbejdspartner, som hedder Paul Dissing. De havde faktisk mødt hinanden helt tilbage i 1967 til en koncert på Louisiana i Humlebæk. De har arrangeret en koncert deroppe, hvor man eksperimenterede med at blande forskellige stilarter inden for musikken. Opera, viser, blues, rockmusik osv. Det havde Benny taget op til, og der var Paul Dissing tilfældigvis også op. Og Paul havde helt bevidst sat sig lige ved siden af Benny. Han havde nemlig en plan om, at han gerne ville have skrevet nogle nye viser til sig. Og det havde han udset Benny til at skulle gøre. Men Benny havde ikke rigtig tid til at skrive de her viser til Paul Dissing, så han sagde nej tak.
Lidt senere, der skrev han dog et par viser til Poul Dissen, som han tog til sig. Det blev til Trubaduren og Brev fra dig. Men mere blev det ikke til ved den her lejlighed. Men i starten af 70'erne, der satte Benny sig ned og besluttede sig for, at han ville have udgivet de få viser, han på det tidspunkt havde samlet dem sammen på en LP. Han satte sig ned med alle sine viser på sit skrivebord, og så ville han sortere dem fra, som ikke rigtig passede ind i sammenhængene. Så han sorterede den ene vise fra efter den anden, og der, han kunne jo ikke rigtig finde nogen røde tråd i det, så det sidste sad han simpelthen tilbage med kun én vise tilbage. Og det var ligesom ikke ret meget at lave en hel LP ud af. Han kunne bare ikke få sammenhæng i det. Men det kædede han så sammen med et projekt, som, som var mislykket. Han skulle egentlig skrive en bog, men han var gået kold på det og havde smidt det hele i skraldespanden, undtagen et kapitel, som han selv syntes, det var så godt, at det ville han alligevel gemme. Det kunne måske genbruges i en anden sammenhæng. De to ting kædede han så sammen. Den ene vise, han sad med, som hedder Brev fra dig, som han tilfældigvis har skrevet til Poul Dissen, og så det her ene kapitel. Og langsomt tonede der sig en historie frem om en mand, som skriver sange, og han skriver sig selv ind i historien som ham, der så skriver melodierne til de her sange, og de får et nært venskab. Og den her person, han har sådan en meget mørkt sind, og Benny har så en meget lys sind i bogen her. Og man skal sådan se det her som lidt, at Benny beskriver lidt de to sider, han har i sit eget sind. Han har en meget tungsindig side, og så også en meget lyst og muntert side. Han skulle finde på et navn til den her mand, og så gik han på biblioteket og lånte den bog, der hedder Hvad skal barnet hedde? Og så det eneste navn, som sådan lige synes, der passede på den her mand, det var Svante. Om så måde Svante jo hed Svante. Og det lød jo svensk, men så blev historien, at Svante har været med Malmøbåden på besøg i København sammen med sine forældre, men blev væk fra sine forældre på båden og strander i København, og han kommer aldrig tilbage til Sverige til sine forældre. Han henslæber et liv i Danmark, hvor han i virkeligheden længes tilbage til Sverige. Hvorfor kan han ikke bare sejle tilbage til Sverige? Nej, for han blev jo så frygtelig søsyg. Dengang skulle man jo sejle for at komme til Sverige. I kender sikkert mange af jeres Svantes viser, og ellers så kan jeg anbefale jer, den står herude, har jeg set, på udstillingsbordet med Benny Andersens ting her fra biblioteket. Den er virkelig et genlæs værd, eller et læs værd, afhængig af, om I har læst den eller ej. Nu havde han så det her. Svante har en kæreste. Svante, han er lidt for drukken. Han er lidt halvfed, han er halvskaldet og halvsvensk og alt muligt andet. Der er alt muligt galt med svensk. Han har en kæreste, som hedder Nina. Og hende skriver han også en sang. Han er helt sikker på, at det går galt med hende, Nina, der. Men han skriver en lille sang til hende om det her. Den står ikke i hæftet. Den synger jeg for jer. Men den er med i højskolesangbogen, hvis I skal støde på den der i. Mit liv er knap en flaske vær. Jeg er her kun på pant. Undtagen når du er mig nær. Du paradis gesandt. Mit navlesul, min fede vom, som er mig til besvær. Bedyrer du synes om. Du er mig evig kær. Men hvordan skal jeg leve op til dine smæk og mål? Jeg drikker sjælen i din krop af bredfuld hofteskål. Du er mit håndedrag, min ilt. Du er min hjertens kær. Jeg har en bøvet gang og pilt, som står der alt for nær. Jeg ved, det var og hikker ved. Du har en anden kær. Men du har lært mig kærlighed. Du er mig evig nær. Jeg vil også lige læse det her kapitel, det hele startede med. Det vil jeg også lige læse for jer, for lige at give indtryk af Svantes viser. Det hedder Ved pølsevognen. Og det var lige for at give jer indtryk af, at det, hvor sjov den her bog den også er. En kold, blæsende oktoberdag kom Svante og jeg forbi en pølsevogn på Frederiksberg. Jeg blev grebet af en uimodståelig pølsetrang og udbad mig på stedet en ristet pølse. Svante stillede sig ved siden af mig. Han havde en af sine tavse, grubliserende stunder, eller mere folkeligt udtrykt, tømmermænd. Næppe havde jeg for at udlevere den hede duftende pølse, før det blev en plads ledig i læsiden af pølseetablissementet, og jeg skyndte mig derhen, men Svante blev stående i vindsiden og så tankefuldt frem for sig.
Pølsemanden spurgte ham, hvad skulle det være, almindelig knæk eller ristet? Svante blev lidt mere nærværende og svarede, ingen pølse til mig, tak. Pølsemanden hævede øjenbrynene smule og spurgte, hvad kan jeg så tjene det med? Vi har desværre ikke andet end pølse og brød. Et par stykker brød måske? Nej tak, jeg skal slet ikke have noget, især ikke pølser. Pølsemanden viste sig at være lidt af en filur. Han så undersøgende på Svante og fortsatte høfligt. Ja, de kommer bare for at fortælle, at de ikke vil have en pølse. Svante nikkede. Ja, jeg synes, det er det rigtigste at gøre opmærksom på det, så der ikke opstår nogen misforståelser. Ja, meget betænksomt, sagde pølsemanden. De bryder dem altså ikke om pølser. Jo, tidligere holdt jeg meget af pølser, men det er slut nu. Javel, tør jeg spørge, hvis de nu ville have haft en pølse, hvilken slags ville de så have foretrukket? Rimeligvis en knækpølse, eventuelt en ristet. Det er altså især knækpølser og ristede pølser, de ikke vil have. Ja, det glæder mig, at de har forstået mig. Vi er her til at forstå hinanden, men den pølse, de ikke vil have, skulle den så være med sennep eller ketchup eller begge dele? Begge dele. Med eller uden begge dele, som man nu vil opfatte det. Jeg respekterer fuldt ud deres indstilling. Jeg burde måske også gøre opmærksom på, at vi også har ristet løg og rå hakket løg som tilbehør. Ja, det var godt, de nævnte det. Så tror jeg, jeg vil skifte ketchupen ud med rå hakket løg, således at den pølse, jeg ikke vil have, må blive en knækpølse med sennep og rå hakket løg. I første omgang. Måske, men det kan jeg ikke sige helt sikkert. Måske vil jeg ikke have to knækpølser. Et eller to stykker brød. Jeg vil løjse med at undvære et stykke brød. Tør jeg så forstå på dem, at de gerne vil have det andet stykke brød? Jeg er ked af, hvis jeg udtrykker mig uklart. Det første stykke brød er det, jeg ville have bestilt, hvis jeg ville have bestilt det. Men da jeg nu ikke vil bestille det, falder det naturligvis væk af sig selv. Det andet stykke, derimod, vil jeg ikke engang have bestilt, selvom jeg ville have bestilt det første, så det bliver slet ikke aktuelt. Ja, så er jeg med, nikkede pølsemanden alvorligt. Men det må undskylde, jeg har taget deres tid, sagde Svante, da han så, jeg var færdig med min pølse. Jeg kommer igen i morgen. De skal være velkommen når som helst. Og siden den der kom Svante hver aften og frabad sig på forhånd sin knækpølse med sennep og rå hakket løg og kun et stykke brød. Ja, nå. Nu havde Benny så den her samling af viser. Og det her hen bag os, her er alle sangene til Svantes viser. Så nu havde han så den her samling, som kom til at hedde Svantes viser. Og nu tænkte han så, dem ville han indspille på en LP-plade. Og så var det, han kom i tanke om ham der, Poul Dissing der, som havde bedt ham om at skrive nogle viser til sig, og sendte det hele til ham og sagde, kære Poul, nu har jeg en opgave til dig. Men i mellemtiden havde Poul Dissing fået godt fat, og han kunne slet ikke identificere sig med den her halvfede, halvfordrukne, halvsvensker, Svante. Så han sagde, nej tak. Og som Poul Dissing sagde, han var lige blevet gift. Han drak mest gulerodssaft og den slags ting, og var i gang med at få børn og alt muligt. Så han kunne slet ikke se sig i den der. Men Benny blev ved med at insistere. Men Poul blev også ved med at sige nej tak. Så blev Benny Andersen kontaktet fra et bibliotek over ved Tarm. Og lige ikke sådan lige ville af pinden, da de spurgte Benny, om han ikke kunne komme og optræde med Svantes viser. Fordi så måtte Benny jo sige, altså, jeg spiller godt nok klaver offentligt, men jeg synger altså ikke offentligt. Jamen, så må du tage en sanger med, var deres svar. Så måtte Benny så spørge Poul igen, kunne du ikke for den her en gang skyld tage med mig over til Tarm og så synge Svantes viser? Så sagde Poul, jo, det kunne han da godt. Og da de så fik spillet de her og sunget de her viser ind, så var det faktisk så hyggeligt og så godt. Så Poul Dissing indvilligede i at indspille Svantes viser. Og tak for det, Poul Dissing. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rund, lyn er her gået i bad, jeg spiser hostemad. Livet er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Blomstrende blomster op, der går en nederkop. Fuglene flyver i flok, når de er mange nok. Lykken er ikke det værste,
græsset er grønt og vådt. Bierne har det godt. Lungerne froser i luft. Åh, hvilken snærle duft. Glæden er hvilken det værste man har. Og om lidt er kaffen klar. Sang, hund og brusebad. Hun må vist være glad. Himlen er temmelig blå. Det kan jeg godt forstå. Lykken er ikke det værste man har. Og om lidt er kaffen klar. Kysser mig kærligt og går ind for hvert risigt hår. Livet er ikke det værste man har. Og om lidt er kaffen klar. Det er for og alting klippes ned. Der beskæres i buskasser og budgetter. Slut med fordomsfede høselhed. Vi begynder at træne til skeletter. Jeg bliver fem og hellere ved hver indgreb i min bund. Vender for solen skinner. Bliver jeg hund. Lad kun falde hvad der knap kan stå. Men i så fald skulle jeg altid komme krøvende. Hver gang skatten giver sig til at flå. Mine sidste mønter fra mig verden tyvende. Jeg bliver tom i hjernen, træt og tung i sjæl og krop. Men når for solen skinner, står jeg hårdt. Og jeg fik tom med min sparekniv. Men den skraber bare hul i sparegrisen. Der er ikke meget tegn på liv. Selv i vinter var der dog en ko på risen. Jeg har længe næret en istab ved min barm. Men når for solen skinner, bliver jeg varm. Solen skinner på falitens rand. Derfor denne dyre købte randbemærkning. Der er karies i tidens tand. Den simbalje trænger voldsomt til forstærkning. Snart skal jeg og mine sidste tænder skilles ad. Men når for solen skinner, bliver jeg glad. Tag da kun min sidste spinkle mønt. Livet sol er min sidste del af livet. For som solfanger har jeg nu begyndt at forstå, at alt om intet er hos skivet. Og en gang går solen sin runde uden mig. Men når for solen skinner, lever jeg. Den her sang, den er skrevet på, på bestilling af BT. Det var dengang, vi havde den anden oliekrise i 1900 og slutningen af omkring 79, tror jeg det var. 79-80, var ikke der, den anden oliekrise, den ramte os. Der bad de ham om at skrive en avise, der ligesom kunne kommentere den her oliekrise. Og så har vi så i mellemtiden haft opgangstider og fede år og friværdier en masse, og hvad har vi ikke. Nu har vi heldigvis fået en energikrise igen, så nu kan vi synge den her med fuld overbevisning. Det er jo fantastisk.